tornebusk. Den brænder. Jeg står på et helligt sted. Et helligt sted. Mit hellige bjerg. Det hellige bjerg. Sinai. Sinai. Hvem er du? Hvem taler? Jeg er israeliternes Gud. Hvor er du? Vis mig dit ansigt. Jeg er indeni. Indeni? Israeliten Moses! Jeg kender dig. Jeg ved, hvem jeg er. Du jeg er den udvalgte Moses. Jeg er israeliternes Gud. Du er min Gud. Jeg har hørt deres klagelser. Jeg vender ikke ryggen til. Jeg har set deres lidelser og nød. Giv os! Jeg vil give israeliterne et nyt land. Et godt og frodigt land. Et land, der flyder med mælk og honning. Det forjættede land. Og jeg skal føre mit folk til det land. Det forjættede land. Det er dit liv og den du er. Det er mit liv og det er den jeg er. Hvordan skal jeg? Sig til israeliterne, jeg har sendt dig. Gå til farao. Til farao! Jeg vil sende dig ind. Jeg vil være med dig. For du er Guds manden Moses. Du er Guds manden. Moses! Moses, vågn op, mand! Ja? Du er ikke noget barn længere. Jeg flyver nu. Ja? Farvel. Zipporah? Hvor er Zipporah? Hun venter på dig i kærlighedens land. Hvis du ellers kan finde det. Ja. Kærlighedens land. Hos... Farvel. Lev vel, min dreng. Og husk, verden er fantastisk. Ja. Underfuld fantastisk.